hvor du kan fange en. Fisk. Øj! Satan, mand! Er det en god vinkel? Er det fint? Åh, satan, en fisk. Skal jeg hjælpe ham nu? Nej, du kan tage kameraet i min lomme. Hold nu kæft, en fisk. Ej, den er god. Kan du tage, nettet skal lige drejes en gang. Drej i nettet. Ned, hold i stangen. Ja. Sådan der. Og så drej den vej. Sådan er fint. Hold nu kæft, mand. Ej, her er en fisk. Ej, den er flot. Kan jeg ikke holde på stangen? Øj, den er stor. Ja, den er rigtig stor. Den er med hjem. Hvor er du med? Ja, fordi jeg koncentrerer mig. Kan du... den er ikke slået ordentligt ud. Skal jeg gøre nu? Du kan lige vikle det ud og minde dig og ud i enden her. Satan, den er god, den der. Kommer den. Den er fint. Det er absolut min største hav af det der. Satan vildt. Jeg var bange for at miste den. Kom, vi skal til efter den nu. Ja. Bare kom med. Jeg må gå lidt bagud. Shit, nu sidder den fast derinde. Okay. Så sidder herinde i. Sådan, så kommer den ud. Skal jeg tage nettet? Det kan du godt. Simpelthen komme ned bag. Ned, der, gå længere nedad. Så. Jeg har fanget en fisk! Fuck, det er flot. Shit, den er stor!